Ja, vi har jo alle tre set den forfærdelige tragedie, der overgik Erik Gundersen. I har kørt akkurat det samme, udsat jer selv for akkurat den samme risiko. Hvad siger I til jeres sønner? Ja, nu er de jo så store, og de har jo også kørt en motorløb, men hvad vil I så sige til jeres børnebørn? Det er for stor en risiko, da. Det er det? Ja. Men hvad var det så, der fik jer til at gøre det alligevel? Jamen altså, den kærlighed, ikke, og den interesse for den motorcykel, som vi havde dengang der, ikke, den var ikke til at stoppe. Vi skulle jo køre motorcykel. Hvilke andre typer løb kørte I? Over bakkeløbene, der kørte vi en del trials. Det var på afspærret område, terrænløb. Det var vel hurtighed? Det var hurtighedsløb, det her. Ja. Og det var samtidig på ualmindelig modret vej der. Ham, der kommer kørende her, det ser ikke særlig elegant ud. Nej, han skulle jo holde benene op på fodhvileren. Kunne I have gjort det bedre? Ja, det mener jeg da, vi kan. Men han er jo bange for at vælte, det kan man da godt se. Ja. Du har jo egentlig også kørt næsten halvprofessionelt, har du ikke? Jo, dengang vi først fik min cykel der begyndte vi at få penge for at køre. Dengang vi kom lidt op der, så fik vi betaling for at køre der. Og det hjalp jo lidt til. Her i Jylland, der kunne jeg få op til 125 kroner fra start. Over på Sjælland, der fik jeg 165. Så det hjalp jo godt, for der kunne vi få en ugeløn, der var godt 50 kroner dengang, så det hjalp jo godt til. Var man ude for chikane, sabotage fra? Ja, der kunne være en del. For eksempel nu med lufthull på benzintanken, det var jo udsat for ned i Kolding en gang, vi holdt op og klar til start. Så kom jeg til at se ned på en benzindæksel, så sad der et lille stykke kork. Så fik jeg afblæst, og fik det renset ud der, så var den konkurrent der proppet hullet. Så kunne man have kørt et par omgange, og så var motoren dødt hen, så var man gået tør for brændstofte. Og sandsynligvis brændt sammen. Du var ude for noget tilsvarende, Viggo? Ja, det var til et hastighedsløs over på Fyn. Knus Hoved. Da jeg kom og skulle have det hastighedsløb, det var altså 1 kilometer til at sætte fart på, og 1 kilometer fuld fart. Og så 1 kilometer til at bremse på. Dengang jeg blev min tur til at starte, så 10 minutter før, så tænkte jeg, nu må jeg lige hen og have cyklen lidt i gang. Men dengang jeg kom hen og lige træde på kickstarten, der gik den bare lige så let ned. Der var overhovedet ingen kompression på cyklen. Det vil sige, at der er en, der lige har klemt ventilløfteren ind og trådt ned på starteren, så bøjet udstødningsventilen. Så mig og min makker, vi var jo lidt i klemme. Men så vi fik ved løven i gang i lav gear, fik en i gang, så den kunne holde sig i gang, og så blev den løbe så længe, at ventilen blev rygløbende. Så rejste den så meget op, at den fik 3/4 kompression. Og jeg kunne starte og kunne fuldføre løbet. Det var altså 1 kilometer den ene vej og 1 kilometer den anden vej, så blev det taget gennemsnitsfart. Og det var godt 113 kilometer dengang, så det synes jeg var godt med en bøjet ventil. Hvad nummer blev du i løbet? Nummer 3. Det vil altså sige, at der er en, der har regnet med, han bliver nu nok nummer 1, ham, Viggo. Det må det jo være. Ja. Men det var, hvad man var. Det kunne man altså komme ud for. Men det er første gang, jeg har været i hvert fald. Ja. Det er ellers mit indtryk af det, jeg sådan har hørt, når I har snakket sammen, Peter, at der har været godt kammeratskab i blandt jer. Altså blandt motorkører også dengang. Man kunne godt stoppe og hjælpe hinanden, ikke? Jo, det var jo almindeligt, ikke? Hvis man kørte et motorløb, ikke, og der var en kammerat, der var kommet i vanskeligheder, så holdt man og hjalp ham, hvis man overhovedet på nogen mulig måde kunne. Ja, man hjalp naturligvis hinanden, men der var jo også konkurrence mellem de forskellige byer. For eksempel mellem Aarhus og Randers-køren. Der kørte vi et skæringsløb, det var i 1930. Og vi var kommet op i Store Vildemose, hvor der var en af mine kammerater, der var punkteret på baghjulet af sin motorcykel. Der holdt vi nogle stykker og hjalp ham at få hans cykel klargjort igen. Så kommer der en af hans konkurrenter fra Aarhus, og han ser jo, at han holder det, og tænker, at nu skal han lige se, hvor stærkt jeg kan køre. Og han sætter farten op på, det var selvfølgelig dårlig vej. Lige da han kommer hen, nogle få meter, 50 meter før, så opdager han vejen drejer i vinkel. Og på den anden side var der en af de store grøfter, som der er så mange af i Store Vildemose. Men der var slet ikke noget at gøre. Han måtte fortsætte over grøften med fuld fart, så han kunne slet ikke nå at dreje. Og han bliver selvfølgelig slået af cyklen. Men han var så heldig, da han faldt af cyklen, at der gik en masse køer derinde, og der rammer han lige med hovedet ned i en af nogenlunde nylavet kokage, og den slæbte han på hen ad græsset, indtil han holdt stille, så han tog faktisk ingen skade.
Hun sagde, at han skulle vaskes lidt.